Ja, jeg skal nok lave nogle bevægelser, så jeg ikke sover. Ja, hej, og det er så velkommen på Søvind skole og vores skolebibliotek. Det er en eftermiddagsstund, der er ikke så mange børn, og der er heller ikke så mange lærere tilbage. Men her sidder vores IT-vejleder, som også er tilknyttet vores læringscenter, og hun sidder og arbejder. Og nu panorerer jeg herover på vores læsevejleder, som selvfølgelig også er tilknyttet vores læringscenter. Og det rum, hvor jeg er inde nu, det ser måske nok lidt rodet ud, men det er lærernes forberedelse rum. Det panorerer jeg lige rundt i nu. Der er lidt stationære computer, og så har vi også bærbare. Og jeg har nogle vores lærebøger her til lærernes forberedelse. Og vi har sat dem op efter for eksempel dansk 3. til 4. klasse. Og herover står der også noget. Det er for eksempel fælles mål og fra UVM. Og vi har også en lille reol her, hvor vi har sorteret op efter klassens trivsel, hvor man kan finde ting, der passer til, hvis man har brug for noget i klassens trivsel. Den røde hylde her er egentlig matematik, der skal sørge for den, og det er alle mulige matematikprodukter. Lige over på den anden side en gang, nu åbner jeg en dør. Der går vi så lige over i selve læringscenteret. Her foran mig er en billedbøgers og kasser. Vi har et fint sofa-arrangement. Der er så billedbøger her, de henad. Og herhen er til letlæsning. Og vi går så videre. En lille arbejdsbord lige til spil her er det muligt. Der kan vi udstille nye bøger. Lige nu er der sådan lige pillet nogle af, der har været gang i udlånet i dag. Det er jo dejligt. Så er der en lille passage op, og heroppe er vores mange fagbøger. Der er rigtig mange fagbøger her. Det er dem, der står på hylderne, der svæver ude i rummet. Og langs væggene er der også hylder. Og her har vi skønlitterære bøger i alle afskygninger. Går lige lidt hurtigere afsted. Det er faktisk et rimelig stort bibliotek til en lille skole. Med kun 138 elever. Men der er gang i lånene her. Og jeg siger tak for nu. Og min tid siger, at jeg har brugt 3 minutter og 13 sekunder.